Nej, du mangler, du skal lige starte tiden. Og Den vi har er i gang igen. Ja. Mig og Bjørn, vi er i gang igen. Ja. Lige efter Ja. den anden episode. Yup. Vi vil nok lave 3 episoder i dag. Ja, det er sådan. Det kommer vi nok. Jeg sidder bare og laver sådan nogle der koger noget sådan, imens du bare bliver angrebet af edderkopper og zombier. Okay, jeg går lige ud og ser, om jeg kan finde, om jeg kan finde noget rubber. Jeg har 10 stykker af det der koger. Okay, Hvad skal vi bruge det til? til maskiner. Og... Nå, vi kan også se, om vi kan sætte home. Jeg så lige nu. Jeg prøver sæt... Jo, se. Man kan godt sætte home. Nå ja, så gør vi bare det. Her er der noget rubber i. Godt, det har jeg sat home nu. Men lige se om det også virker, det med home. Okay. Bare sådan for... Okay. Jeg er noob stadig, fordi at det virker. Og at jeg tvivlede på, om det virkede. Jeg har 4 stykker æg! Du ved godt, at der er en skelet, der angriber dig, ikke? Ja, det var derfor, jeg blev skadet. Og jeg gik lige over og dræbte den. Takker. Yes, en sapling. Jeg har virkelig brug for noget mad nu. Har du noget mad? Nej, jeg har ikke noget mad. Nej, jeg har brug for mad. Mad! Eller jo, du kan få noget mad her. Hvad er det mad? Hvad er det for noget mad? Hvad er det for noget mad? Her. Giv mig noget mad. Noget mad. Her. Og her. Okay, mange tak. Jeg er meget glad. Jeg skal nok spise det. Ja. Nej, det er din. Ja. Så blev du skadet, hva'? Ja. Jeg har et liv tilbage. Et halvt nu. 2 liv. 2,5. 2 der. 3. Og det her det er en tree tap, så man kan suge gummi ud af træerne. Nu er vores nabo kommet hjem. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle tale om det. Tal random. Hvad? Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Så 6 minutter. 26 minutter. Nej, 6 minutter og 20 sekunder tilbage cirka. Nu er der 6 minutter og 10 sekunder tilbage af videoen. Tror jeg nok. Hey! Sorry. Du slår mig! Lille nubi-dubi. Du talte om noget, vi ikke skulle tale om, så det skal man ikke tale om i videoer. Hvor langt er der tilbage? Om det der minut noget? Du er på HD-skærm. Hvad mener du med HD-skærm? Du er på fuld skærm. Nå, nej, det er jeg ikke. Er der noget galt med det? Der er meget galt ved det, Bjørn. Jeg skal jo også kunne se timeren, ikke? Ja, det er det. Men du kan også høre den. Charcoal. Jeg ved godt. Okay, vi skal lige være lidt praktiske nu, fordi at nu vi er ikke sådan helt været kreative, hvis jeg kan sige det. Nu skal vi rigtig i gang med mining, ikke? Ja.
Nu skal vi ned og Og i finde nogle næste dyreplaster. episode, så er jeg nok i gang med at spise popcorn. Fordi at, jeg går ned og laver nogen, når den her episode er færdig. Så i næste episode er jeg i gang med at spise popcorn. Siger det bare lige. Men jeg spiser chips. Ja. Ha' en god dag med dine chips. I lige måde med dine popcorn. Ja, selvom jeg ikke har fået det nu. Så jeg tænker at få snart. Øj. Bjørn, hvad er det der? Hvad er hvad? Det der og. Sig mig lige, hvad det er, uden at mine dem. Okay. Det er sikkert Yes. tin. Ja, det er nok sølv eller tin. Jeg tror godt faktisk, hvad... Ja, det er tin. Og jeg fandt overhovedet ikke ud af det med det der... Too many items. Nej, jeg fandt overhovedet ikke ud af det der. Nå, så det gjorde du ikke. Nå. Nej, det gjorde jeg ikke. Vi skal også finde nogle senge, ikke? Så vi kan sove. Det er jo kedeligt bare alt det andet. Vi skal jo også kunne sove. Hvor lang tid siger tiden? 2 minutter og 50 sekunder. Okay. Jeg finder 6 får, og så får vi noget 2. Er din storesøster lige kommet ind? Nej. Hvad er det her for noget mærkeligt? TP der lige over til mig. Okay. Nice. Sådan der. Jeg ved altså ikke, hvad det her er. Det er en vulkan. Nå, jeg ved ikke noget om alt det her ticket. Men så har jeg fundet ud af en vulkan. Ellers skulle vi også slå os ned på den her vulkan. Jeg vil se, hvad der er oppe på toppen af vulkanen. Der er en lille lavasø. Det vil jeg hoppe ned i. Ja, det gør du bare, men så skal du først give mig dine ting. Nej, jeg vil ikke hoppe derned i. Det er ikke særlig sikkert at gøre det. Nej, man dør jo 100%. Undtagen hvis man har et eller andet totalt mærkelig rustning. Vi går herind. Der er en trappe dernede. Trappe. Ja, og så er der ikke længere. Eller jo. Det var tæt på at røge ned i lavaen. Så... Vi var lige ved at falde ned der. Jo. Hvad med det der AFK betyder? Det betyder away from keyboard, som der betyder væk fra tastaturet. Se hvor tæt på jeg var før at falde ud. Jeg så bare, altså jeg kiggede ikke sådan rigtigt ned. Nej! Nej! Jeg går ned og henter dine ting, Silas. Nej, prøv at se, jeg skriver lige BACK. Hvis man kan det. Yes, ja, jeg fik dem. Back. Men okay. Mand. Hvordan? Ej, mand, den der shift-knap, den drillede mig. Den gik lige ud, da jeg holdt den nede, så... Og så man lige mig dø på anden episode. Meget flot. Ja, meget flot. Jeg Hvad har siger død tiden?
færdig nu. Okay, så vi ses. Ja, i næste episode. Nummer 3. Ja. Ses vi. Ja. Hoi hoi. Og vi ses.